Godmorgen, mit navn er Carsten. Jeg skal se, om jeg kan komme nordpå i dag. Jeg vil teste det her med at køre sammen, om det er muligt. Jeg har lige fået et lift til... Hvor er det, vi er? Vi er i Humlebæk. Kom til at snakke om nogle gode ting i forhold til dem at sammenkøre, og hvad skulle der til, og nogle gode idéer til det. Og du havde gjort nogle tanker. Jamen, jeg pendler hver dag ind til Østerbro. Altså, så jeg tit gjorde man den der tanke om, skulle man lave en anden form for applikation, hvor man fik nogle notifikationer fra folk i lokalområdet, som havde behov for et lift, hvor man skal køre sammen, hvis min bil, som ofte er tom, ikke? Så er der 3-4 pladser ledige. Hvis man kunne få en eller anden form for notifikation på telefonen via en app, at men der er en 500 meter herfra, eller en kilometer herfra, som skal samme retning som dig, så det ikke bliver besværligt for mig eller andre, men at man ved, okay, personen skal der og dertil. Hvis jeg sætter personen af, lad os sige, ved Svanemøllen, eller hvad det nu kan være, ikke? At så kan jeg hjælpe en person derved.